Ja, nej, det var fordi, jeg har nemlig nogle tekster her på engelsk, og så spekulerer jeg på, om jeg skulle oversætte dem, men det tror jeg nu ikke, jeg vil gøre, fordi nu er der tilstrækkeligt mange udlændinge, så danskerne godt kan lytte med os. When judging the confessions, the inquisitors are to give particular attention to estimating whether any part of the confession can be proved by outside witnesses, det vil sige folk, som ikke er hekse, hvad de så kan sige, or whether any of the themes that the witch confesses have occurred outside the gatherings. Altså, om der er nogen ikke-hekse, der kan bevidne det, der bliver sagt, om nogen af hændelserne er foregået uden for heksesatsverdenen. Whenever a witch or witness comes to revoke his statement, the revocation is to be accepted and entered as a continuation of the previous testimony. The inquisitors are to receive these people compassionately so that they may be free of the general and widespread fear of punishments after revocations. Normalt så var straffen for at tilbagekalde sin bekendelse, det var bålet i inkvisitionen, men med hensyn til hekse, der havde man gjort en undtagelse. Man kunne godt trække en heksebekendelse tilbage. Og den sidste, in order to make complete clear for future reference the degree of faith which can be placed in the testimonies and confessions hitherto received, the tribunal is to examine the records and make conditions regarding the precise circumstances of each individual case. Thus, every detail relating to violence, coercion, or other conditions which diminish the reliability of the evidence is to be appended. Se, dette var nogle af bestemmelserne i en instruks for heksesager, som den spanske inkvisition udsendte i 1614. Det var lidt før vi kom rigtig i gang med Christian IV's hekseforfølgelser herhjemme. Og det betyder, at man i hele Spanien holdt op med at brænde hekse, i hvert fald inden for inkvisitionen, og meget snart også inden for andre tribunaler. Der var jo både en gejstlig og en verdslig domstol ved siden af inkvisitionen. Men Spanien var altså i den henseende et foregangsland, man holdt op med at brænde hekse næsten før noget andet. Det morsomme ved dette er en afskrift fra min bog, og det er kommet i Royal College of Psychiatrists Submissions to the Royal Commission of Criminal Justice March 1992. Der har man altså i England brugt inkvisitionens instruks for heksesager for at mane til fornuft i forbindelse specielt terroristsager i England i 90'erne. Jeg var i forbindelse, eller den dommer, eller det er sådan en retspsykiater, som skrev det her, han var i forbindelse med mig i den forbindelse. Det er jo interessant at se, hvordan hekseforskningen kan blive aktuel, og det er den i højeste grad blevet med de seneste års udvikling, specielt inden for de processer, som drejer sig om satanisk udnyttelse af mindreårige, hvor man altså kører på, det er ikke bare pædofili, men det er altså også rituelle, en form for moderne heksesabbater, som man har kørt på. Det har jo været en myte, som bredte sig over hele Amerika og kom til Europa og har været meget slem i Sverige, hvor man har nogle forskellige sager der. Men ja, det er det ene, som jeg vil lige sådan strejfe. Og det andet, det er altså, at vi også herhjemme i Danmark har haft heksetro. Men der taler vi ikke om det jeg kalder for heksegalskab. Altså heksegalskab definerer jeg som, når folketroen går sammen med
den hvad hedder det, universitetsuddannede elite og laver sådan en eller anden opkogning, som så bliver til en ny stereotype, et nyt forfølgelsesmønster. Der kan det gå rigtig galt til. Og her man kan sige, at det er et mønster, som også kan siges at gentage. Altså, hvis politikerne de blæser til alt det, der nærer den indre svinehund i befolkningen, så kan man også få nogle rigtig kedelige udviklinger ud af det. Men det var den eneste. Jeg vil sige, at der findes jo en traditionel heksetro, som er en form for lokal mobning af mennesker, som er noget afvigende, og som man så bygger myter op om. Og sådan en mand har jeg lavet et tv-program om en gang, og det er det, I skal se 10 minutter af. Det bygger på det, der var mit magisterkonferens speciale, som jeg lavede på grundlag af indsamlingen nede på Ærø, hvor man troede meget, meget stærkt på hekse, helt op til 1960'erne, og hvor der var altså folk, som jeg ikke kunne snakke med, fordi de var altså så plagede af at have det der falske rygte, som de ikke kunne ryste af sig, og som de i nogle tilfælde havde haft gennem 4-5 generationer, for jeg kombinerede mine interviews med folketællinger og så videre, og fik ud af, at der havde eksisteret hele heksedynastier nede i Marstal, og en enkelt af dem lever som mænd endnu, og ham kan man heller ikke gå hen og interviewe, for han vil være rasende over, at der overhovedet bliver rørt ved det. Så levende har heksetroen været i Danmark, og hvis vi går til det 19. århundrede, så er der en forfærdelig masse, vold, og man kan sige, at en heks, hvis en person har ry for at være heks, så kan man gøre det, som man ikke kan gøre over for normale personer. Man kan sige, en hekserolle, hvis den slår an, så kommer man uden for alt lov og ret, så kan man både slå vedkommende og gøre de værste ting, fordi en heks er jo ikke noget rigtigt anstændigt menneske. Det er ligesom en fjende i samfundet, som kun fortjener den værste behandling. Men det kan I se nogle eksempler på i den film. Tak til Gustav Hansen. Vores næste tale er Anders Fogh. Eller Agner Fogh. Undskyld. Han er forsker i Ph.D. og forfatter til Cultural Selection. Hvor længe du har? Det synes jeg sådan. Ja. Er du lige for det? Jeg vil først sige tak til Gustav for at trække parallellerne mellem fortiden og nutiden. Jeg vil slutte af med at sammenligne de forskellige eksempler, vi så får fra panelet her, og se på, hvad der er fælles for de forskellige sager, og hvad der er karakteristisk for en heksejagt. Om vi har heksejagt i dag, og om de kan sammenlignes med det, man havde hekseforfølgelsen for mange hundrede år siden. Vores næste taler er Sara Jonsdottir, forsker, socialantropolog ved Universitetet i Lund, og forfatter til den videnskabelige undersøgelse af omskæring blandt somalier i Sverige, som hedder Som Gud skapte os. Jag heter alltså Sara Jonsdottir och kommer från socialantropologen vid Lunds universitet. Förstår folk svenska? Okej, jag ska försöka tala långsamt. Min doktorsavhandling heter Created by God, och den finns i kortare format på Svenska Socialstyrelsens hemsida för den som är intresserad. Men det här är den akademiska avhandlingen. Jag ska bara säga lite kort här att jag har inte följt hela debatten i Sverige, men av det lilla, eller i Danmark förlåt, av det lilla jag har sett så tycker jag mig ändå se en viss skillnad. Jag tycker att debattklimatet i Danmark verkar vara mycket friskare och vitalare, också mer nyanserat än i Sverige.
I Sverige är frågan om kvinnlig omskärelse bland svenskar och svenska medier nästan omöjlig att diskutera. Den kan bara diskuteras på ett enda sätt. Och det är i grövsta termer. Man får bara säga könsstympning, aldrig omskärelse. Vi har en minister, före detta minister från regeringen, som går ut i tidningsartiklar gång på gång och talar om somaliska mödrar som karvar ut klitoris på sina egna döttrar och så vidare. Det är ett väldigt rått debattklimat. Och den som kritiserar någonting av alla överdrifter som florerar, alla vansinniga påståenden som sägs om somalier när det gäller kvinnlig omskärelse, den som kritiserar det riskerar att stämplas direkt som en person som saknar empati, som en som inte bryr sig om små somaliska flickors lidande. Nästan rasistisk blir man stämplad som. Så att det verkar ändå vara ett mycket friskare debattklimat här i Danmark. Bara det här mötet är ett exempel på det. Friskare betyder sådana. Ja, tack. Jag tänkte bara ta ett kort exempel här. Hur många har sett filmen som i Sverige hette De glömda flickorna? Det sägs vara den som satte igång debatten i Danmark. Det var en svensk dokumentär som påstods visa att kvinnlig omskärelse pågår i full skala och hemligt bland somalier i Skandinavien, i det här fallet Sverige. Den sändes i Sverige i det allra finaste programserien i tv som heter Dokument inifrån, som har hög prestige. Så att alla trodde på vad som sades. Regeringsmedlemmar gick ut, oppositionspartier, alla gick ut och uttalade sig i väldigt starka termer kring detta måste stoppas, detta är barbariskt och så vidare. En del av min avhandling har gått ut på att analysera dokumentären, varenda bild, varenda ord. Och jag har träffat de personer som drogs in i dokumentären. De man ser, Imam Bashir, Dr. Kangum, olika personer, och intervjuat dem om vad som hände när man spelade in. Och min övertygelse som jag försöker visa här är att väldigt mycket är fake, det är fusk. Han har konstruerat någonting. Men han fick med sig hela Sverige. Bland annat så anser han sig kunna visa att det har varit ett fall av omskärelse i Sverige, i Linköping, med en flicka som nästan dog. Jag anser att det har aldrig ägt rum, och jag tycker att det finns starka belägg för det. Men jag tar upp just det exemplet för jag tror att man kan knyta ihop det med häxjakt. Ett par forskare, Good and Benji Huda, har skrivit om moral panic, moralisk panik. Vad säger ni på danska? Moral panic, yeah. Moralisk panik, ja. De tar upp i den boken någonting de kallar för urban legend eller contemporary legend. På svenska säger vi vandringssägner. Känner ni igen folk berättar som om det vore sant? Ja. Vandringshistoria. Ja. Vandringshistoria. Och det här är en typisk, den här om flickan i Linköping. Jag skulle säga att det är så här vandringssägner uppstår. För de innehåller någonting som om man tittar på det rationellt så är det egentligen osannolikt. Alltså alla fakta talar emot att det skulle ha hänt. Men när en sån här historia uppstår så fångar den upp saker som vi tycker oss känna men som vi inte riktigt kan uttrycka. Och då blir det plötsligt möjligt och till och med logiskt. Det här måste ha hänt, för sådana är somalierna. Det är egentligen så vi har tänkt hela tiden, att de är ju så annorlunda. Och så verkar det plötsligt helt rimligt att det har ägt rum. Ja, bara kort avslutning här. Dels tror jag att en sån här dokumentär fungerar som en ventil för vanliga svenskar. Alla de här främlingsfientliga känslorna som jag tror att allra flesta människor bär omkring på, som man inte, det är inte fint att säga högt. De kan man leva ut när det kommer en sån här dokumentär på tv. De glömda flickorna. Vad heter den? Den har sänts 2 gånger i Danmark. Ja. Hvad var det for en forfatter, du? Moral Panic, hvem var det? Good and Benji Huda. Hvordan så good? Hvordan så man Jag kan skriva sen. Okay. Så jag ska bara säga helt kort att vad som är intressant i sån här häxjakt är jakten på ondskan. Vem är den onde egentligen? I Sverige blir det så känsligt för alla vet att somalierna är en väldigt svag, utsatt, marginaliserad grupp. Så det är känsligt att kalla dem för onda. I dokumentären löste man det här genom att
säga, nej, det är inte de somaliska föräldrarna som är onda, det är de religiösa ledarna. Och så hänger de ut ett antal religiösa ledare som varav en del har arbetat mot kvinnlig omskärelse i många år i Sverige. De är väldiga motståndare. Men de är de lättaste offren. Någon måste bära på ondskan. Så somalierna är en lämplig grupp att exploatera på det här sättet. För de har ingen maktposition. De har ingen arena där man kan gå ut och motbevisa sådana här påståenden. Där man kan gå ut kollektivt och säga, det här är inte vi. Det här är inte sant. Men det verkar de ha i Danmark här till exempel. Så att jag tycker det är fantastiskt att det verkar vara ett annat debattklimat i Danmark som vi inte har sett i Sverige. Ja, god aften. Mit navn er Duali. Kom til Danmark for snart 38 år siden. Det var så det. Jeg har 10 minutter, og jeg kunne tale 10 timer, hvis jeg fik mulighed for det, om dette emne. Emnet om jagten på somalierne i Danmark. En meget kraftig jagt, som er gået ind og tog fart i 1995. Der startede det med, at borgmesteren i Aalborg gik ud i fjernsynets i denne meget amerikaniserede verden, kaldte prime time, klokken 7 om aftenen, og sagde, at somalierne er nogle slyngler. De vil ikke lære vores sprog, de vil ikke lære vores kultur, de vil ikke arbejde, de vil ikke lære noget, de vil bare næse på samfundet. Det blev gentaget 3 aftener i træk i fjernsynet, og derfra tog så hetsen sin fart. Og så blev han sekunderet af Ballerup borgmester, som gjorde lige efter. Aarhus borgmesteren kalkerede også. Og så kom turen til Odense, og så var programmet valgkørende fra 95. 96 og 97, det var de år, jeg kaldte novemberhysterisen. Der startede en ægte hysteri lige før valget. Og det var de år, hvor de forskellige partier, inklusive de gamle kendte partier, Socialdemokratiet, Konservative, Venstre og så videre, fik pludselig travlt, fordi at der kom et nyt parti, som kunne banke dem alle sammen i valgtallet. Det var Pia Kjærsgaard, der kom på banen. Og så fik de pludselig travlt med at prøve på at overhale hende indenom. Og hvad skal man så bruge til sådan et ukontrolleret vejbane uden politi? Der skal man bruge nogen, der er svage, man kan trampe på. Der har vi hetsen. Og så var somalierne en gruppe, som var meget udsat, som var meget speciel, som var meget anderledes, som man kunne bruge for at gøre den almindelige jævne dansker bange. For danskeren er jo af natur en tøsedreng. Jeg var medlem af den internationale studenterorganisation i årene 68-73 i København, og vi holdt så nogle ugenlige debatter, og deraf kom der en lille hæfte, hvor vi
debatterede og studerede en gruppe eller en nationalitet hver uge. Og resultatet er det, vi spurgte hinanden, udlændingerne, de studerende udlændinge, hvordan vi så danskerne. Der var mange af os nye, der troede, at danskerne, de er så lukkede, fordi de er så storsnudede. De er konservative, de vil ikke snakke med os, de føler sig hævet over os. Det viser sig faktisk, at det var kun fordi danskere, de bare 100 angst for at tale med os. De var bange for de nye, de her nye mennesker. Danskeren er som regel, sådan ser jeg efterhånden, efter 38 år, bange for at sige noget forkert. Bange for at fornærme nogen, og derfor hellere lukke sig selv ind totalt, end at sige noget forkert. Som udlænding skal man provokere danskeren for at overhovedet komme i kontakt med ham eller hende. Det er det, der gør det meget vanskeligt for udlændingene at komme ind tæt på danskerne. Så hvad gjorde man i 97, 96, 97, 98 og så det efterfølgende? Man tog fat i somalierne. Der var en pæn gruppe af dem. De var meget anderledes, de var meget vanskelige. De var ikke brugerne for deres socialrådgivere. De var meget sådan stive i det. Og så skulle man ligesom jorde dem og bruge dem til valgpropaganda. Og det tog overhånd. Og så kom i 97-98 kom Ekstrabladets famøse program, eller kampagne, som hed De Fremmede og Vi, eller Vi og De Fremmede, eller De Fremmede og Os, jeg kan ikke huske, det var noget i den retning. Og det var meget effektivt. Det var der, hvor man havde konstrueret ham, Al-Hassan, somalieren, i ved Esbjerg, i den region, i nærheden af Esbjerg. Ikke Vestjyllands amt. Der blev konstrueret et billede af Hassan og sine 3 koner, og 19 børn. Det var en mand, der tjente over 1 million i bistand. Han tjente mere end statsminister Poul Nyrup Rasmussen. Så det skabte en vældig panik i systemet. Fordi her havde vi pludselig fået en flygtning, som kunne sagtens udsortere med statsministeren. Det kunne man ikke tillade. Og vores daværende socialminister, Karen Jespersen, hun læste ikke noget dossier eller nogle informationer. Hun gik direkte på fjernsyn og sagde, sådan noget må ikke finde sted. Hun kommenterede lige fra første dag, sådan noget må ikke finde sted. Ingen, hverken i regeringen, i det politiske system eller medierne, gav sig bare 10 minutter til at undersøge, om det her kunne have sin rigtighed. Om det var noget konstrueret, eller om det var noget rigtigt i det. Jo, efter at skæden var gjort, og Hassan og sine 3 koner og 19 børn stod i billeder flot på forsiden af Ekstrabladet i nogle uger, og somalierne var blevet sådan en flok sataner, der skulle i hvert fald til hver pris knøfles. Så tog en journalist ved Information har jeg hørt, jeg har aldrig læst den artikel, og undersøgte sagen. Det viste sig, at journalister og fotograferne fra Ekstrabladet havde kontaktet denne stakkels Hassan. Han boede i et klubværelse i Esbjerg alene. Og han havde problemer med at finde en lejlighed. Og så kom Ekstrabladet og sagde, vi vil gerne hjælpe dig, hvis vi må fotografere dig. Og det var selvfølgelig ja tak. Han stillede op til fotografering. Blitz og bang og alt det der. Og så tog man til byen, og så fandt en kone, han havde været gifte med mange år siden i Somalia, som var flygtning i Danmark. Det tog man også billeder af. Og sådan blev man ved med at tage billeder af forskellige folk. Så lavede man en billedcollage. Man lavede et flot familie, som ligesom sidder på skuldrene af hinanden. Og det var det, der skabte Al-Hassan-hysteriet.
i 98-97. Og alt imens alt det her kørte, det kan man jo bruge et stykke tid, og det er grunden til, at jeg kaldte den novemberhysterese. Det var jo, at det skete efterfølgende, at Ekstrabladet og det danske Folkeparti, eller det daniske Folkeparti, som jeg kalder det, det fik vind i sejlene. Og det kunne de store partier ikke have siddet og bare kigge på, fordi det var jo farligt. Og så hoppede man med på vognen og begyndte at hamre på Somalierne. Og det værste, det skete, det var den der, hvor jeg skrev, at det var skammens sted for det danske demokrati, hvor en hel gruppe folkevalgte danskere gik op og slåstes om at få fat i mikrofonen for at sige det værste, for at overgå hinanden. Og den, der slog dem alle sammen, det var manden, der kom med tilbuddet om, at hvis somalierne ikke rejser ud af Danmark frivilligt, så må vi give dem en faldskærm på ryggen, og så sætte dem i fly og kaste dem over Afrika. Det var en folkevalgt Nej, det var ikke Glistrup. Det var Peter Skårup, rigtigt. Jeg skrev så et brev på vegne af somalierne, fordi somalierne, vi er nomadefolk. Så vi kender alt det her teknik. Jeg skrev et brev til det danske Folketing, og kopi af det sendte jeg til 5 lande. Tyskland, Frankrig, Holland, Belgien, Spanien, og bad om en passage. Jeg skrev, at vi er nomadefolk, og vi er ikke så teknisk udviklede. Jeg vil gerne foreslå, at vi vil gerne rejse. For at spare samfundet penge og alle de her faldskærme, som vi ikke forstår, hvordan man springer på, så vil jeg gerne foreslå, at vi får lov til at bare gå, fordi vi er nomader, vi kan gå langt, og tage motorvejen E45 ned til Gibraltar, og med garanti om til de lande, vi skal gå igennem, at ingen af os ville søge asyl. Det vil vi garantere. Så jeg bad om tilladelse til, at vi får lov til at blive fri for den faldskærm, fordi vi kan ikke springe på det, og det koster trods alt penge. Og vi risikerer at falde ned som en kugle alle sammen, så vi vil hellere gå. Det fik jeg selvfølgelig ikke ret meget ud af, for det var ikke det, der drejede sig om. Og så startede den her medbydelige affære med omskæringen. Snakken om omskæringen. Det var sådan set et produkt af det debat, der allerede var i gang. Og fordi at faldskærmen bliver for gammel efterhånden, og folk bliver træt af det, så skal man finde noget nyt i den her konkurrence mellem partierne. Og så fandt man ud af, at der var noget, der hed omskæring, og det tog fart. Og der vil jeg så sige til forsvar for mine kære danskere, at der var også nogle af os, der var med i den her galej. Der var også nogle somalier, som blev brugt til det, og som uden at have forstået ret meget af, hvad det drejer sig om, eller med nogle små tilsnit af et eller andet håb om at blive til noget, eller få noget ud af det økonomisk, så var der nogen, der gik med, og i fronten, sådan set. Så det startede det her med omskæringen. Omskæring. Vi har sagt somalierne generelt, at omskæring er noget modbydeligt. Det er ikke noget, vi billiger. Vi omskærer ikke vores døtre. Det er en gammel skik. Der har vi sagt det til hudløshed. Omskæring er noget, vi kender meget bedre end danskere, svenskere, englændere, hvem der måtte være, fordi vi har brugt det i 1972. Og det er underligt,
at hele debatten er afsporet, og intet har med reelt med omskæring at gøre, kan belyses af, at ingen i debatten har nogensinde fortalt, at omskæring rent faktisk har været forbudt i Somalia siden 1972. Det havde vi selv fundet ud af, at det var noget unødvendigt, ikke religiøst, modbydeligt og skaderne. Det havde vi selv fundet ud af. I 1972 blev omskæringsstraffen inkluderet i den såkaldte Somali Criminal Code. Der er ingen, der fortæller. Jeg har skrevet mange sider om det. Samtlige politiske partier har fået det. Man er ikke interesseret i det. For det er jo netop fordi, det ikke er det, det drejer sig om. Det er en helt anden projekt, det drejer sig om. Man siger, når man debatterer og hører de her velvidende, dejlige mennesker, som mange af dem er faktisk velmenende. Det er ikke alle dem, der tager del i debatten, som er ondskabsfulde. Der er mange af dem, som ikke ved bedre, og som bare løber med. Man hører, at jamen, det gør vi jo for barnets tarv. Det er blevet så moderne, det her med barnets tarv. Og så har jeg spurgt gang på gang, hvor ligger logikken i barnets tarv, når du 2-3 hvide mennesker kommer bombastiske ind i et families hjem og terroriserer familien og siger, jeg vil gerne se din datter. Hun bliver taget, stillet på bordet, bukserne af. Det er barnets tarv. Og så står der en mand, en kvinde, som barnet ikke kender, mor og far, chokeret, står på en hjørne, fordi hvis de siger noget, så mister de muligvis både bistandshjælpen, og de kan i hvert fald risikere at blive deporteret. Så de holder kæft på hjørnet. Så tager man det her bier, som det skete i Aalborg, lægger hende på bordet, vrælende, mor, far, kigger på hende og fingre op og ned og siger, ja, det var ikke noget. Man har på den måde tjent barnets tarv. Det er dybt godnat. Det er så modbydeligt. Det er så krænkende, at det ikke kan beskrives for familien. Hvilken skade har man påført det barn for livet? Den familie, hvis barn blev undersøgt i Aalborg på den måde her sidst, der er mange af dem, mange andre, som vi ikke har taget op. Den familie er flygtet ud af landet i skam. Hele familien er flygtet. Vi har indsamlet penge i Aalborg for at finde billet til dem, så de kan komme væk i en fart. Fordi en fader, som ikke har været mandfolk nok til at forsvare sin datters ære, han er æreløs i samfundet. Han kan ikke leve iblandt somalierne. Han er nødt til at flygte. Og det er sket for den familie i Aalborg. Jeg var med til at samle penge ind. Så det var den tarv, vores dejlige politikere vil sikre barnet. Hvad sker der? Der sker det, at når man har set i fjernsynet og læst i aviserne og radioen, så skal vores døtre, vores koner, vores søstre gå i byen, på gaden, bussen, skolen, sygehuset og i butikkerne. Hvad sker der? Det der sker, det er, at de voksne, de bliver beskuet så grusomt. Der var en pige, der fortalte mig i en interview i Aalborg, at jeg stod ved skranken, siger hun, og skulle betale, jeg havde købt nogle ting, og så stod der 3 damer bag mig, og små grinte, små fnis, og kiggede på mig, så pludselig, så fandt jeg ud af, at det var mig, de kiggede på, og i det øjeblik, jeg kiggede op, så gik jeg automatisk og sådan ubevidst på sætte mine ben sammen, fordi jeg følte som om jeg havde tabt bukserne, så jeg gjorde sådan.
Det er resultatet af, at den somaliske kvinde, hun er nok omskåren hende der. Børnene, der kommer i skolen, de små piger, der kommer i skolen, børn er jo ubarmhjertige, det ved vi jo. Når de kommer i skolen, så kommer drengene og siger, hey, må jeg se dig forneden? Hvordan ser det ud, når man bliver omskåret? Det er så grusomt. Det er så skamfuldt, at de mennesker, som går på talerstolen i Christiansborg og i forskellige steder, som bombastisk skal udtale sig, og du skal skamme sig. Fordi det de gør, er alt andet end børnenes tarv. Det er skade. Det er værre en heksejagt. Det er menneskemishandling. Det er dyremishandling. Man har gjort det, at jeg har sammen med mange andre somaliere sat en undersøgelse i gang i Danmark. Sideløbende med det, som kommuner og læger og skoler har foretaget, uden at vi vidste det. Det har vist sig, at man i de sidste 10 år rent faktisk, uden at forældrene vidste det, har undersøgt de somaliske børn, somaliske piger, om de var omskåret. Med eller uden familiens viden, mest uden at de vidste det. Lægerne har undersøgt dem, praktiserende læger, sygehusene har undersøgt dem. Resultatet af det, tror jeg, er kendt for alle, at man ikke til dato, har man ikke fundet et eneste somaliske pige, som er blevet omskåret i Danmark, eller mens hun boede i Danmark. I dag kommer der somaliske piger, som er både 14, 17 og 18 år gamle, som kommer fra Somalia, og som ikke er omskåret. Fordi denne her myte er gammel. Somalierne har fundet ud af det. Det er ikke nødvendigt. Det gør vi ikke. Jeg har selv 3 døtre. Jeg har aldrig tænkt på at gøre noget sådan. Det er vanvittigt. Men man kører tingene, fordi der er god økonomi i det. Der er en somaliske forening, dansk somaliske forening, som hedder Foreningen mod Kvindeomskæring, som har, efter min mening, helt klart og tydeligt er blevet skabt af økonomiske grunde, fordi det fremgår af deres brev til socialministeren her sidste måned, hvor man efter at have skrevet en hel masse snak, kan sælge sprog, som ikke en somalier kan skrive. Det viser sig, når vi har undersøgt, at der sidder 2 departementschefer fra henholdsvis Sundhedsministeriet og Indenrigsministeriet i denne forening. Så det er dybt nat i sig selv, fordi det er selveste regeringen, der kører foreningen. Og det har vi dokumentation for nu, og lagt det frem. Det der står, det er, at i Norge bruger man 15 millioner kroner, og i Danmark har vi jo kun kunnet bruge 900.000 kroner. Det er altså penge, der drejer sig om. For at sige, at vi går og arbejder imod kvindeomskæring. Vi laver oplysningskampagner. Vi skriver, altså det er en forening. Så vi skal have nogle penge. Der er folk, der rejser rundt i verden, til Afrika, til Amerika osv., og der skal jo bruge selvfølgelig nogle midler, og midlerne, hvordan kommer de? Jo, de kommer ved, at Socialministeriet bevilger en x antal kroner hvert år, og når de penge er blevet brugt et år, der kan man nemlig, man kan måle det. Hver andet år, så springer den her debat op. Der går cirka 2 år, og det er mens i de 2 år, der er der penge i kassen. Når det er ved at være tom, så starter vi, og så skal vi have en ny bevilling. Det er faktum, vi har dokumenteret også, og det ligger på Folketinget. Må jeg ikke snakke? Jo, men... Det er godt med dig. Når du har givet mig lov til at snakke... Jo, men jeg siger, du svarer, fordi nu er det gået 20 minutter. Det er godt. Undskyld. Jeg afslutter med at sige, at svinestreget her
Den får sin afløb i morgen. Det har resulteret i den her lov, som ikke er et apartheid-lovgivning, fordi man lovgiver en bestemt gruppe, og der er jeg i morgen i Folketingets, retsudvalget, i morgen for at forklare, hvordan vi somalier ser det. Man har sagt til os, at der er mange somalier, der er med i den her halløj, og der har vi sagt til somalierne fra vores side, at da Nelson Mandela sad i Robben Island og var, fange for apartheid Sydafrika, så var der også mange tusinder sorte afrikanere, som arbejdede for den regering, der holdt Nelson Mandela i Robben Island. Derfor vil der være, ud af 20.000 somalier, vil der være nogle, som vil samarbejde med apartheidsystemet. Tak. Men tak til Ahmad Duari. Han er gået lidt over tid, det var meget flot, men jeg vil gerne, så det skal være tid til Arne, ikke? Så vi gerne holde være på omkring de 10 minutter, ikke? Okay, vores næste taler er Rune Engelbert Larsen, som er formand for Minoritetspartiet, blandt andet. Værsgo. Minoritetspartiet. Nu går vi jo ikke ind for diskrimination, så jeg går ud fra, at jeg også har krav på 20 minutter. Nej, men jeg har en fortid i et kontroversielt blad, synes nogen, der hed Faklen, som også var udsat for en del spændende medieomtale. Jeg synes, det er skarpt. Det har vi også prøvet i Minoritetspartiet, men fælles for de to ting, der kan man sige, at vi har forsøgt på ligesom at være på heksens side. Jeg synes, at det var en udmærket præcision, som Gustav Henningsen kom med, at hvis en person har ry på at være heks, så kan man ligesom tillade sig hvad som helst, eller i hvert fald tillade sig en hel del mere over for vedkommende, end man ligesom kunne tillade sig over for andre. Og derfor kommer jeg til at tænke på, når du alle snakker om Nelson Mandela, at han engang udtalte, at hvis man skal vurdere, hvordan et samfund egentlig hænger sammen, så skal man kigge på, hvordan det behandler sine fanger, eller sine indsatte i fængslerne. Man kunne lige så vel, kan man sige, udvide den til at sige, at man skal kigge på, hvordan det pågældende samfund behandler sin udstødte eller sin marginaliserede. Det er der, man får et egentligt indtryk af, hvad det er for et samfund, man befinder sig i. Fordi det er jo ikke særlig svært, hvis man ikke tilhører de marginaliserede grupper, og ligesom, skal man sige, roser af at være genstand for et samfund med retssikkerhed og lighed for loven og rimelige forhold, og busserne kører til tiden. Fordi man aldrig havner i en situation, hvor man risikerer at opleve, hvordan de her ting, de egentlig udmøntes i praksis. Så jeg synes, at jeg vil i det følgende til udgangspunkt i, at vi alle sammen, hvilket selvfølgelig lidt af en tilsnigelse, egentlig dybest set går ind for lige rettigheder og lighed for loven. Det behøver I selvfølgelig ikke at gøre, men hvis ikke I gør det, så er vi i hvert fald under ingen omstændigheder enige i noget som helst af det, jeg i øvrigt tænker mig at sige. Hvis I er enige i det, så er det heller ikke dermed givet, at I vil være enige i det kommende. Men i hvert fald vil jeg tillade mig til udgangspunkt i, at vi, eller i hvert fald jeg, går ind for lighed for loven, og at alle skal have samme rettigheder. Hvis man mener det, så er der en lakmusprøve, som man ligesom kan stille sig selv overfor, og det er jo virkelig det interessante spørgsmål, synes jeg. En ting er, hvad samfundet gør, noget andet er, hvad vi selv gør. Nemlig spørge sig selv, når man bliver udsat for situationer, hvor man i pressen ser, eller politikere ser grupper, blive hængt ud, og de bliver jo ikke hængt ud ved, at man peger fingre af dem på en enkel måde, fordi så vil det ikke være så svært at gennemskue. De bliver hængt ud retfærdigvis, fordi det er nogle frygtelige mennesker. Ikke? Det er jo frygtelige, somalierne er jo frygtelige, det ved vi jo, det kan vi se på dem i øvrigt. De ser mørke ud, og de har nogle underlige traditioner. Det er der mange, der er sådan nogle frygtelige mennesker. Så de bliver sandelig ikke hængt ud, de er bare pressen, de kan bare opmærksom på, at det er altså nogle frygtelige mennesker, som vi i sagens natur skal gøre noget ved. Lakmusprøven, den er jo altid, når man begynder at diskutere den måde, folk bliver hængt ud på, når man diskuterer de tiltag, som man i søsætter for at bekæmpe de mennesker, der bliver hængt ud. Så er lakmusprøven, hvis man tilhører dem, der mener og hævder, at man går ind for lighed for loven og lige rettigheder, det er jo, at man vender bøtten om og siger, jamen vil vi tillade det der over for os selv? Vil det være en rimelig behandling af os selv, at man gjorde sådan og sådan? Og den kan man jo meget hurtigt lige prøve på nogle enkelte eksempler. Man kunne for eksempel spørge sig selv, hvordan man synes det var, hvis man tilhørte sådan en gennemsnitsdansk familie med sådan en almindelig, kedelig kulør og med almindelige børn, at man altså skulle være genstand for, at kommunens sagsbehandler eller andre øvrighedspersoner kom anstigende hjem i hjemmet
mens far og mor så på og stillede børnene op på bordet og tog tøjet af dem og skulle inspektere dem, se om man altså havde foretaget sig et eller andet ubehageligt ved dem. Hvis man synes, at det ville være fint nok, det er jo ikke noget problem med, så kan man sige, så har man i mindst en vis form for moralsk ret til at sige, at det er ok at gøre det samme med somalier. Hvis man derimod, håber jeg, har en lidt mere human indstilling, og det tingene ligesom vender sig i en, og man på ingen måde kan forestille sig, at man ikke der vil have en vis tilbøjelighed til at lyst til at gå hen og hente et baseballbat og jage de her myndighedspersoner ud, så vil man nok også synes, at det er rimeligt, at man skal gå imod en sådan praksis over for somalier. Tilsvarende kan man sige i andre situationer. Okay. Tilsvarende i andre situationer, for eksempel i forhold til tvangsaktiverede, hvor man kan sige, at synes man det er rimeligt, at man selv skal arbejde for en tredjedel af overenskomstmæssig løn og være fraskrevet retten til for eksempel holde ferie i udlandet, og i øvrigt ikke have de samme rettigheder, som man har på det øvrige del af arbejdsmarkedet. Hvis man synes, det var helt fint og rimeligt, eller synes man ikke, og hvis ikke man synes, hvorfor skulle man så gå ind for, at det i øvrigt er noget, man kan tvinge alle mulige andre til, som tilfældigvis er havnet i en situation, som gør, at de ikke har noget arbejde. Og så kan man selvfølgelig køre den tankegang langt ud og sige, jamen det er de selv skyld i, hvis ikke det var fordi man var klar over, at altså i 100 år, så har halvdelen af Danmarks befolkning været uden for arbejdsmarkedet. Sådan har det været i 1900, i 1910, 1920, 1930, 1940, 1950, uanset hvilken regering har haft, uanset hvilke forhold vi har haft. Halvdelen af den danske befolkning er permanent uden for arbejdsmarkedet. Ergo kan man ikke sige, at det bare uden videre er ens egen skyld at være det. Så det er også en lakmusprøve. Hvis man ikke synes, det er en rimelig behandling af en selv på arbejdsmarkedet, så bør man vel egentlig mildest talt også bekæmpe, at det sker for andre tvangsaktiverede. Nu er det sådan, at de fleste mennesker har de har måske nogle yndlingsofre. Nogen, som de synes, at det er okay, det er da synd for dem i hvert fald. Det er da i hvert fald synd for ham her, den tvangsaktiverede, som jeg kender, at han skal være udsat for de her ting og sådan noget. Ikke? Det bryder mig ikke så meget om. Eller det er i hvert fald synd for ham derhen på arbejdspladsen, der bliver mobbet eller sådan noget lignende. Ikke? Man kan ligesom i nogle situationer godt se det her. Hvorimod at der er andre situationer, hvor man ligesom stejler, hvis man skulle bruge den her lakmusprøve. Man kan tage et eksempel som for eksempel rockerne. Der er sikkert mange i mine øjne, hvis jeg nu skal sætte lidt på spidsen, og ellers så bliver der ikke nogen debat, som meget frelst og rigtigt og fint går ind for retssikkerhed og lighed for loven, men som den onde lyne mig ikke vil have, at det skal gælde de her frygtelige mandsjuvenister med de her barske og forfærdelige normer, som render rundt og undertrykker hinanden og sælger narko og hvad ved jeg. Men igen må man jo spørge sig selv med lakmusprøven. Hvad skal vi ligesom bruge af midler til at bekæmpe dem her, hvis de skal bekæmpes? Skal de have færre rettigheder end andre? Skal det være tilladt for politiet at manipulere med listerne over, hvad de har foregået af forbrydelser, hvilket bliver dokumenteret gang på gang, at de gør? Er det ok? Er det ok, at politiet tror op til deres arbejdsgiver og fortæller deres arbejdsgiver, ham her skal I fyre, fordi at han har altså med rygmærke i sin fritid? Eller synes vi, det ville være træls, hvis vi selv var medlem af en anden forening, at politiet troppede op, som politiet ikke kunne lide, at politiet eller andre myndighedspersoner troppede op på arbejdspladsen og sagde klar over, at ham der han er med i det der underlige parti, eller den der mærkelige forening, eller han har den der seksuelle præference og sådan noget, vil du gerne fortsætte behandle af ham ansat? Hvis vi ikke synes, det er en rimelig måde at behandle dem på, og marginalisere dem på, så må vi sige, jamen så må vi også forsvare rockernes retssikkerhed. Det betyder, at vi skal forsvare rockerne. Det betyder ikke, at vi skal forsvare nogen som helst, men vi skal forsvare retssikkerheden, hvis vi vil forhindre den form for marginalisering, den form for hets. Et meget nyligt eksempel på en form for heksejagt, jeg tillader mig altså her og overlade det til eksperterne og være meget koncis i forhold til, hvordan vi nu bruger de her ord, fordi selvfølgelig er heksejagt, kan man også misbruge det ord, men jeg tillader mig at bruge det lidt på den her lidt løse måde. Det er jo det, vi lige har oplevet for en lille uges tid siden, hvor at nogle muslimer fik den åbenbart meget ubehagelige idé. De fik en rigtig, rigtig træls og frygtindgydende og meget, meget truende idé. De fandt ud af, at tænk, hvis nu vi samlede nogle muslimer og nogle imamer og nogle kristne præster og nogle danskere på Rådhuspladsen,
og lagde vores fredagsbøn derhen. Og det er givet udtryk for at lave bøn for fred, og hvis vi der ligesom sagde, prøv at se, her er sunni-muslimer og shia-muslimer, vi kan sammen stå sammen og sammen, her er en kristen præst, her er nogen, som ikke er religiøse. Ligesom vise, at også religiøse muslimer, der gerne vil lave en fredagsbøn, vi vil gerne her give udtryk for, at vi ønsker fred. Vi ønsker fred i Irak-krigen, vi ønsker ikke den her Irak-krig. Det betyder ikke, at vi bryder os om Saddam, vi vil gerne også tage afstand fra Saddam og få undertrykkelse. Vi vil gerne udtrykke vores forkærlighed for religiøs sameksistens og for demokratiske rettigheder. Det vil vi gerne gøre, ikke? Det var, altså, selvfølgelig må man ligesom forudse, at hvem kan udtænke noget så infamt? Så det må vi bekæmpe. Vi må hælde gylde ud på Rådhuspladsen, fordi det er jo frygteligt, ikke altså. Eller vi må undlade Laksmusprøven, og selvom vi altså både er teaterdirektør, folkekære tv-skuespiller og borgerrepræsentationsmedlem for Radikale Venstre, som Claus Bondam, så må vi her slå i bordet og virkelig stå indenfor. Det kan man ikke tillade sig, det her. Det er frygteligt, fordi her bliver blandet politik og religion. Her bliver blandet islam og religion, og vi har et radikalt medlem, som er med til at arrangere den her, ikke? Det må dog lige godt være det værste, man kan tænke sig. Selvom det radikale venstre faktisk er imod krigen i Irak. Selvom det radikale venstre faktisk går ind for religionsfrihed. Hvor er Laksmusprøven henne? Hvor var den henne, da når gang på gang Nasser Carter i modstrid med partilinjen går ud og kæmper for at bliver ved med at støtte op bag med krigen mod Irak? Ingen siger noget. Men her er der nogen, der forsøger på at vise, at en religion rent faktisk godt kan demonstrere, og at islam faktisk går ind for fred, at de godt kan gå i samarbejde med hinanden, at de godt kan lave fredsarrangement sammen med kristne og med ateister. Det må vi forhindre. Det er sådan nogle ting, som vi lige har vendt os til. Hvor er Laksmusprøven henne? Ikke? Det er det, som jeg synes, man skal spørge sig selv. Claus Bondam og en række politikere med ham. Der skete det, at man, de fik lov til at demonstrere. Nu er det mig, der har ordet her, ikke? De fik lov til at demonstrere. Selvfølgelig fik lov til at demonstrere. Der er jo stadigvæk demonstrationsfrihed lidt endnu. De fik lov til det, men de blev i den grad hængt ud i pressen. De blev i den grad hetset, sjoflet for et arrangement af den her art, ikke? Som ene og alene havde fred til formål. Og det synes jeg igen, at der må netop også, og specielt sådan nogen som os selv, spørge sig, ikke altså, hvad er det, der foregår her? Hvad er det for nogle mekanismer, der er på spil, ikke? Er det de samme mekanismer, som vi synes ville være rimelige, hvis de var blevet brugt imod os selv? Er det de samme mekanismer, vi ville have sagt, hvis der stod en kristen demonstration, hvor der var nogle politikere stede? Er det sådan, at vi mener, at kristne politikere for eksempel, at de må ikke være med i en demonstration? Eller er det kun muslimske politikere, ikke? Hvor er Laksmusprøven henne? Hvor dukker, skal man sige, skyggebilledet i os selv op? Og det føler jeg desværre, at det er mange henseender har gjort, især i forhold til hetsen mod somalierne, især i forhold til hetsen mod den her demonstration, som Tanja Ahmed han stod for. Til sidst kan man så spørge, jamen er det her en almindelig psykologisk eller sociologisk størrelse? Har samfundet behov for det? Er det noget, som vi ligesom må konstatere, at vi skal have nogen, vi bare sviner til og sådan noget? For det er ligesom en slags kollektiv afreagering eller sådan noget, ikke? Det er en meget stor diskussion. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg håber ikke, det er tilfældet. Men hvis det er tilfældet, så vil jeg dog ønske, at nogle af de mennesker, der går forrest i heksekampen, som fører heksehetsen, som ofte er politikere og pressefolk, og hvor kan man sige, den største gennemslagskraft kommer fra pressens side, så vil jeg ønske, hvis det virkelig var en mekanisme, som jeg inderligt håber ikke er tilfældet, at man dog vendte den imod de mennesker, der havde de bredeste skuldre, om så må sige, de mennesker, der havde noget stået imod med, nemlig magthaverne. At man sagde, der er det ok, at vi måske tillader, at man lige holder et ekstra øje med de mennesker, der sidder på flæsket. At der kan det godt være, at vi bliver en lille smule grove i kanten og sådan noget, ikke? Jeg vil ikke bryde mig om det, men okay, skal det være, så lad det dog forhåbentlig være der, og ikke blandt de mennesker, der i forvejen hele tiden og dagligt skal gå og blive spyttet på, og dukke sig og gemme sig selv ude i det almindelige gadebillede. Tak. Okay, men tak til Rune. Jeg har glemt at sige, at hvis det er muligt at tale langsomt med hensyn til dem også, der ikke har dansk som første sprog. Men, okay, så jeg vil lige sige, at vores næste taler så er Signe Hemmingsen, som er tidligere ansat i centraladministration med kundig og indgående kendskab til daginstitutionen Vostrupsgård.
Jeg hedder som sagt Signe Hemmingsen, og jeg er gammel pædagog og har været institutionsleder i 14 år. Og den allerførste institution, jeg var leder i, det var nummer 2 på Vastrupgård børnehaven. Og mange år senere, der blev jeg så ansat i Socialstyrelsen, og der har jeg været i 14 år, og så har jeg herefter været konsulent og fuldmægtig i Socialministeriet. Og jeg begyndte at interessere mig for Vastrupgård-sagen i 1997, og jeg er ikke i familie med nogen, der har noget med det at gøre, men jeg har altså tilfældigvis gået på seminariet sammen med lederen i børnehaven, der har været meget, meget hets omkring efter Vastrupgård-sagens opståen. Og det er sådan set det, der har bragt mig mere eller mindre tilfældigt ind i den sag. Og så har jeg faktisk arbejdet med den siden, og jeg er faktisk ikke i stand til at forlade den, jeg skal sige, fordi den bliver ved med at optage mig. Jeg betragter... Jamen, det fortæller jeg. Det drejer sig om det, som jeg kalder heksejagt på pædofile. Altså pædofile, ikke pædofile i al almindelighed, men folk, der bliver beskyldt for pædofili i børnehaver, børneinstitutioner, børnehaver og vuggestuer eller skolefritidsordninger herhjemme. Og disse sager har været meget velkendt i Amerika for mange år siden. Det er faktisk der, vi har inspirationen fra. Det har man om så mange ting, det har vi også omkring de der sager. De har også huseret i England og i Sverige og i Holland og i Norge med en meget stor sag fra Bjuen-sagen, hedder det. De danske sager startede som sagt med Vastrupgård-sagen, og siden har der altså været cirka 200 mandlige ansatte i institutioner, der har været beskyldt for pædofile overgreb på børnene. Og disse sager, de opstår ved inspiration fra pressen, inspiration fra tv, og der har Vastrupgård-sagen været meget medvirkende til det der. De aller fleste af de omkring 200 mennesker, der er faldet fra hinanden. De er faldet fra hinanden i forvaltningerne, eller de er faldet fra hinanden ved politiets undersøgelser. Og så de smuldrede, der er nogle ganske få, der er blevet dømt. Om de er blevet dømt retfærdigt eller uretfærdigt, det ved jeg faktisk ikke. Der er nogen, der er blevet dømt i byretten og blevet frifundet i landsretten. Men altså gennemgående kan man sige, at sagerne, de er egentlig ikke blevet til noget. Alle de mange sager, der er kommet efter Vastrupgård-sagen. Men en ting er i hvert fald helt sikkert, at de mennesker, der har været beskyldt for det, de har altså haft det ganske forfærdeligt. Det har været rent mareridt. Og de fleste, der sådan har udtalt sig om det, de fleste gemmer sig, men dem, der har udtalt sig om det, de siger, at pletten sidder der endnu. Efter forløbet. Og Vastrupgård-sagen, det er så den, jeg vil koncentrere mig om. Den startede i 1997. Og den startede med et barn, der var meget eksembefindt. Det var et pakistansk pige, som vågnede om natten og græd. Og hun fortalte, at en medhjælper i børnehaven havde kysset hende på kinden. Og moren gik til børnehaven og sagde, at det ville hun altså ikke have, for hendes mand brød sig ikke om, at en ung mand gik og kyssede hendes barn på kinden. Og det blev der et lille møde af, som gjorde, at den her medhjælper, som det handler om, han lovede ikke at kysse barnet mere. Men det er sådan set historiens start. Barnet bliver så ved med at vågne nogle gange om aftenen, eller om natten, og man kan ikke sige noget om det er, fordi det klør af formeren til. Det kan det jo også sagtens være. Men moren går til lægen med barnet. En kvindelig læge. Og hun får altså indtryk af, at det nok drejer sig om seksuelt misbrug, og hun anmelder til politiet i Gladsaxe. Og så sker der det, at politiet får snakket mere med pigen, og så pakker man sagen lidt sammen, der er nok ikke sket noget særligt. Så kommer der 2 andre politifolk, og de går så i gang med sagen. De vandrer så efter snakken med pigen, som siger, at hun har været sammen med et andet barn og et tredje barn, altså et eller andet sted. Så går de til de forældre og ringer på deres dør og siger, medhjælperen, vi mistænker medhjælperen for at have pillet ved jeres barn. Han har gjort et eller andet med det første barn. Hvor gamle er de her børn? Jamen, de er jo 3-4-5 år. Nej, jeg vil så sige, for inden de begynder at lave alle de her mange undersøgelser, der går de altså hen og henter medhjælperen, og så varetægtsfængsler de ham.
Og det de så gør, når de kommer rundt til folk, det er, at de fortæller om hændelser, som der er sket, og de vil gerne vide, om der også er sket med de andre børn. Og så ruller det simpelthen. Det ruller meget hurtigt. Det er pludselig som en landsby, hvor snakken går, rygterne går, og forældrene er ualmindeligt ophidsede. Og det første møde, der holdes af kommunen, det holdes i den 13. Det her, det sker i slutningen af maj. Den 13. juli, der holdes det første forældremøde. Der er der altså 13 børn, der har været foretaget seksuelle overgreb på. Og forældrene er meget ophidsede. Så går der et stykke tid, hvor politiet undersøger sagerne videre, og så holdes der et møde med alle forældrene. Og derefter går det sådan set helt grassat. Der sker også det, at en lokal presse begynder at tage fat om det. Der er en journalist der har fundet ud af, det han sagde. Han skriver hver eneste uge om den der sag. Og hans kilder, det er altså forældrene. Forældrene, de stormer ned hele tiden, og han skriver alt op, hvad de fortæller. I begyndelsen af august, der er der en radioudsendelse i Gladsaxe Radio. Og der kommer der en psykolog, Mime Strange, og fortæller, at man skal ikke være bange for at spørge ind til sine børn. Og de er bange for at sige de sandheden, altså så man skal spørge rigtig ind til dem og prøve selv at hjælpe med at lede dem på sporet, eller hvad det er for nogle ting, der er sket. Og det er så forfærdeligt, altså det er meget forfærdeligt, hvis forældre, eller det sker i familien, og det er også ganske frygteligt, hvis det er en omsorgsperson. Og her der er altså tale om en omsorgsperson, som forældrene bare skal få at vide, hvad der er sket hos børnene. Og det jeg så godt vil sige, at børnene går og fortæller, det er jo altså nogle ting, som jeg slet ikke kan forstå, at man overhovedet kan tage til sig som sandheder. Ifølge børnene, så skulle han altså have forøvet overgreb på dem i kælderen primært. Han skulle også have gjort det i legehusene, hvor man kan se legehusene udefra. Man kan gå lige forbi jeg har jo tilfældigvis været der en gang for mange år siden. Man kan gå forbi legehusene, man kan kigge ind af de her, hvor de er ikke ret høje. Det er sådan nogle børnehavelegehuse. Og så kan man også se dem fra alle glasvinduer, der glasvinduer hele vejen for institutionen. Det kan man se, når det er legehuset, det handler om. Når det er kælderen, så skal man altså gå udenom børnehaven og ned i kælderen og låse sig ind, og så skal man altså tage børn ned i sådan et betonrum, der er dernede, beskyttelsesrum i kælderregiet, ikke? Men man kan se dem der går ned i kælderen, det kan man se fra køkkenvinduet, fra vinduet, man går forbi, eller man kan se dem fra legestuen, eller fra legepladsen, mener jeg. Han har også forøvet overgreb i Grøn Stue, han har forøvet, det er den stue han var på, og han har forøvet overgreb i stuen ved siden af den lille stue, og han har gjort det i depotet. Så han har stort set gjort det over det hele. Og det som er meget, meget vigtigt at sige, det er, at der er ingen, der har hørt og set og sagt noget, før den der sag bliver bragt for. Der er ingen, der har antydet noget, og de allerførste møde, der holdes med pædagogerne i institutionen, der er der ingen, der siger noget. Der er ingen, der fortæller, at de har haft mistanke om ditten og datten. Det kommer først senere, når det bliver værre. Men det, som medhjælperen har gjort, det har altså allermest foregået i kælderen. Han tager børnene ned, og han har hængt dem op i loftet. Det der er en pige, der selv har set udefra gennem vinduet i kælderen. Problemet er bare, at der var ingen vindue i den kælder. Men derefter bliver det til, at det var ikke i loftet, men det var i rørene. Men inde i de der kælderrum, der findes der de her tynde rør. De tykke rør, hvor børnene muligvis kan hænge, de er jo i mellemgang, hvor alle kan gå. Og der er 4 institutioner, der benytter kælderen. Men i kælderen, der har han hængt børnene op med fødderne øverst og hovedet ned, og så har taget børnene af tøjet af dem. Og så har han hældt varmt vand over dem. Og der var heller ikke varmt vand i kælderen. Der var noget koldt vand, men det var ude i mellemgangen, altså lige ved døren, hvor alle kan gå ind. Så har han altså også taget børnene ned i kælderen, og der har han kommet ned i en sæk. Og sækken, der var der snor for, og så kom børnene til at springe ud af den her sæk. Han har fundet dem ned i kælderen, og der er en historie, som handler om, at et barn nøgen rendte op fra kælderen, så gik det uden for institutionen og op til det høje håndtag og tog i håndtaget, hentede en pædagog, og så kom pædagogen ned
Og nede i kælderen, der sad altså en flok børn på striber og var svinebundet. Og da pædagogen kom derned, så siger hun, I må altså ikke være nøgne, børn må ikke være nøgne i kælderen. Det må du altså ikke gøre en anden gang, siger hun så. Og så vender hun om på hælen og går. Men altså, det er historie, ikke? Jo, det er historie, men historien... Men pædagogen, hvad så? Jamen, hun benægter, at hun har været nede i kælderen og løst nøgne børn op. Men historien er altså verseret i lokalsporten. At forældrene har fortalt, at han har været nede, eller at der har været andre nede og løse de nøgne børn op, ikke? Men han har jo så gjort mange andre ting. Han er også ude i legehusen, der har han taget bukserne af børnene, og de har skudt sut på hans tissemand, og han har pillet ved dem, og sådan nogle ting. Det starter det faktisk med. De første børn begynder at fortælle om de her legehuse og de ting, der er foregået der. Og manden, han sidder jo så i fængsel, ikke? Han er... der sidder han jo altså... godt, mens han lever videre. Der er forældre, der samler underskrifter ind. Og der er forældre, der laver selvhjælpsgrupper. Og forældrene går hele tiden til pressen. Og historierne bliver altså værre og værre. Omkring juletid, der kommer han for byretten, og der er altså en lønstemning ude for den her byret. Der er altså, alle forældrene, de står der i stimer, ikke? Han må føre set af bagvejen, ikke? Og der bliver han så dømt 3 års fængsel for misbrug af de her børn i børnehaven, omkring børnehaven. Jamen, der er ingen beviser på noget som helst. Jo, der er altså noget. Mange af historien, det gør de også med alle de andre, der kommer efterfølgende. Det handler om, at disse her medhjælpere, og så er der altså også nogle mandlige pædagoger iblandt. De stikker pinde op i børnene. Og der er en, der har brugt en lommekniv i en af historierne. Der bliver brugt en, der har brugt en laserlygte. Men altså pinden i Valstrupgård-sagen, så bliver der et barn, bliver spurgt om, hvad er det for nogle pinde? Det er pinde fra skoven, siger barnet så. Og så sidder man og tænker, hvis man er mig, hvordan har han taget de pinde med dernede i kælderen? Ikke? Men det finder så en af mødrene ud af, fordi hun laver sin egen undersøgelse. Og hun får en nøgle, og så går hun ned i kælderen, og tager nogle børn med for at finde ud af, hvor de her ting er foregået. Og så finder hun 3 blomsterpinde og en snor. Og det giver hun til politiet som bevismateriale, den her mor. Men altså, det der jo er så utroligt, det er jo, at retten køber historien. Altså, børnene er blevet videoafhørt, og de er meget forfærdelige historier. Nogle af dem sidder og græder, når det ved retten. Så er det så forfærdeligt at høre på de her børn. Så nogen græder, og en enkelt sovs, hvis jeg kan huske. Har du set nogen af dem? Eller kan man komme til det? Nej, det tror jeg ikke, man kan, med mindre man går ind i selve sagen. Men jeg har jo læst den vidnepsykologiske rapport blandt andet, om hele den her sag, og det er så horribelt faktisk, hvad det er, man har troet på. Men så sker der det, at sagen kører videre. Så skal den i landsretten, fordi den bliver anket fra forsvarens side, og så begynder børnene at fortælle nye historier. Og det ligner så de andre historier, vi har hørt om rundt omkring fra, at de bliver værre og værre. Men nu kommer der nemlig flere personer ind i billedet. Der kommer medhjælperens kone, og der kommer hans biologiske far, som han ikke har set i mange år. Moren er skilt, og der er kommet en ny mand ind i billedet. Han har været helt solidarisk igennem hele det her forløb, og hans familie har støttet ham helt enormt meget, vil jeg sige. Men derudover, så kommer der nogle helt andre personer, nemlig en der har spillet cirkusdirektør i Cirkus Flora, som er kommunens cirkusforestilling. Og cirkusdirektøren har høj hat på et billede, som bliver præsenteret for børnene, bliver så udpeget. Der er også nogle andre, der bliver udpeget i forhold til det. Og derudover bliver chefen for daginstitutionskontoret også udpeget, som værende med i den der historie. Og det er... Altså nogle af de der har været i det, de har været sigtet, og de er blevet telefonaflyttet af politiet i 1 år eller noget i den retning. Chefen for daginstitutionskontoret, han var mistænkt, han kom ikke videre i det der forløb. Men der har de så den her gruppe har bortført børnene, og de har kørt dem afsted til Hotel Invitation i Lyngby, og de har også bortført dem til lejligheder rundt omkring.
Så laver man så politiet, så laver man ture med børnene. De børn, der nu er inde i billedet i forhold til Væstrupgård sag 2 hedder den. Der beder man børnene udpege de lejligheder, hvor tingene er foregået. Man finder altså ikke frem til, hvad det er for nogle lejligheder. Man besøger også utilitagen, så har hele gruppen været af mishandlere. Og der har børnene været udsat for, at de har fået hovedet holdt under vand, så de har været lige ved at drukne og ikke kunne få vejret. Og de har været bedøvet, og de har blevet voldtaget. Og kommer det ud af børnenes mund, det her? Ja, det kommer ud af børnenes mund, det her. Og så sker der så det, at til sidst man undersøger den her Væstrupgård sag 2, og de her forskellige, det falder totalt fra hinanden. Man opgiver Væstrupgård sag 2. Men de børn, der optræder i Væstrupgård sag 2, det er faktisk de samme børn, som har været i Væstrupgård sag 1, som han er blevet dømt for. Og de er så bare, de fantaserer videre, og de bliver spurgt videre, ikke? Og hele hovedpointen i det her handler faktisk om, at man har nogle politifolk, der tror, at børn de lyver ikke. Det står her. Børn de lyver ikke. Tror børn lyver ikke. Og de har efterforsket den her historie, men de har ikke efterforsket nogen beviser. Det har de altså. Og dem der, man kan sige, hvis man skal sammenligne med de gamle heksesager, så er det lige ved at være sådan, man kan sige, at dem der hjælper rigtig meget til i de her sager, det er psykologerne. For børnene, de kommer til psykologbehandling i et eller andet ret tidligt forløb, og de får masser af snak med psykologer. Der er masser af penge i de her psykologbehandlinger. Og psykologerne har altså det udgangspunkt, det vil jeg så sige, det vil jeg sige fra den anden artikel, som Eva Schmidt har skrevet en bog, hvor både Gustav Henningsen og jeg selv har været med i den, hvor hun siger, at hvis hun bringer de problemer for på nogle møder sammen med psykologer, hun har været deltaget i, og hun har sagt, det er kæmpe problemer, der er i jagten på påstået pædofili i det her, så får hun at vide, fra dem hun sidder sammen med, jamen, det er psykologernes opgave at tro på børnene, det er psykologernes opgave at tage udgangspunkt, altså vise, at man har tillid til barnet, altså det er udgangspunkt. Og så må juristerne, de må finde ud af at redde det juridiske ud. Jeg vil sige, det er jo en rigtig, rigtig farlig ting at have det udgangspunkt, hvis man skal gå i behandling af børn. Fordi hvis der nu slet ikke er sket noget, så går man altså rundt og bilder børnene ind, at der er forøget seksuelle overgreb i massevis. Og de får jo nogle forfærdeligt dybe traumer, de her børn, og formentlig vil det jo være dem, der om 30 år står og siger, jeg kan huske i min barndom, der var der altså en pædagog med hjælper, der lavede nogle frygtelige ting med mig. Og det kan så komme frem i de her historier, vi har læst om i avisen, om recovered memories og kvinder på 40 år, der fortæller, hvad der er sket dengang for mange år siden. Ikke? Men når vi har diskuteret det her, altså skrevet i pressen, jeg har skrevet en kronik, og jeg får nogle frygtelige angreb. Blandt andet fra John Halse, som jo er formand for Børns Vilkår, og professor Schultz Jørgensen, som er børnerådsformand i sidste omgang. Men den nye tror som det samme. Det der så sket, vil jeg så sige omkring Væstrupgård-sagen, som jeg er totalt overbevist om, er justitsmord. Fordi historien er så uhyggelig, så man kan umuligt tro på dem, hvis man bare tænker lidt fornuftigt. Bare almindelig snusfornuft. Der må vi så sige, at det er jo så forløbet med, at Thomas Røtter, han tog sagen op på den måde, at han ville have for klageretten. Og det tog altså 1,5 år at køre det igennem, det der klageretssystem. 7 lange og 7 brede. Det skulle frem og tilbage til anklagemyndighederne hele tiden. Og sagen ændrer sig med at blive afvist, og jeg har så siddet og læst nogle af de ting, som har været argumenterne for det. Og de er lige så åndssvage, som det jeg sidder her og siger. Men de afviser sagen, og den kommer ikke fra klageretten, og begrundelsen er, at der er ikke noget nyt i sagen. Der er ikke nogen bevis, altså der er ikke kommet nogen ting, som ændrer på bevisførelsen, og at han ikke fik lov til at sidde med sin forsvar dengang det forekom, sådan var det nu dengang, så det er der altså ikke noget at gøre med.
Men altså den her unge mand, som jo nu er et par 30 år, har siddet 2,5 år i fængsel. Han skulle sidde 3,5 år, der blev forkortet noget. Da han skulle prøveløslades, der ville man ikke lade ham komme ud, fordi han var jo farlig for sine omgivelser. Så der kørte altså et eller andet halløj omkring det, indtil han så alligevel fik lov til at komme ud. Han har siddet 1 år i isolation i første omgang. Han kom i det åbne fængsel i Horserød, hvor fangerne fik mistanke om, at det var ham. Altså ellers behøver man ikke helt, altså man laver lidt om på dommene, så man sidder nederst i hierarkiet, så man kommer i fængsel for overgreb på børn. Så udbliver han fra en udgang, og kommer ikke tilbage igen, og så sidder han så i isolation til sidste år også, ikke? Og det er sådan set historien om dem. Han skylder 800.000 væk til erstatninger og til sagsomkostninger. Erstatninger til det? Børnene. Ja. Hvad siger du? Bliver børnene undersøgt på samme måde som somaliske børn? Børnene i den her sag er ikke undersøgt overhovedet. Men altså, jeg vil da sige, der sker... Nej, vi snakker bagefter, fordi nu jeg har snakket længe nok. Okay, men tak til senere så. Vores næste taler er Troels Peter Smith, som er medlem i Minoritetpartiets hovedbestyrelse, og forfatter til Fra indsats til Mediahat og Hele og Fri Børn. Ja, og så er jeg frivillig medarbejder her i Kulturcaféen, og det er mig, der har taget initiativet til at lave det denne her aften, og det er simpelthen fordi, at især to sager, to temaer, samfundets behandling af somalierne og Vadstrupgård-sagen. De to sager har chokeret mig og har gjort, at jeg ville gøre et eller andet for at jeg kan ikke leve med det, og jeg synes, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at finde ud af, hvad der foregår, og så finde ud af, hvad kan vi gøre ved heksejagt, ved mobning. Så det der angående somalierne og den frygtelige behandling, som somalierne oplever i Danmark, det var i Weekendavisens en lang artikel i Weekendavisen den 31. januar, som virkelig chokerede mig. I den er skrevet af Henrik Dørve, tror jeg nok. Jeg mener, det er så overbevisende, hvad der står i den artikel, i modsætning til alle andre. Det er sådan set det eneste sted, hvor jeg har læst noget, der jeg synes tager hul på bylden og kommer ind til sagens kerne. At artiklen har overbevist mig om, at der er tale om et klassisk eksempel på heksejagt, og definitionen på heksejagt, sådan som jeg har efterhånden forstået det, stammer mest fra denne her bog af den svenske succesforfatter, der for et halvt år siden var i Forum til bogmessen og præsenterede sin bog, og jeg har læst den, og jeg synes bogen er en guldgrube for at finde ud af, hvad er heksejagt for noget, hvad kan vi eventuelt gøre ved det. Angående somalierne, der er det for mig helt 100% klart, at der er tale om falske anklager og stigmatiseringer af frygteligt krænkende karakter. Og det er sådan set det er den eneste forudsætning for at kalde noget heksejagt. Det er, at det er løgn, falske anklager, man kommer med. Og det andet kriterium, det er,
at på en eller anden måde, så bliver der inddraget, inkluderet i en heksejagt, noget med nogle særlove. Forbrydelsen bliver betragtet som noget ganske særligt, som kræver undtagelser fra almindelig retspraksis. Og det bliver som regel også det bliver en svækkelse af den traditionelle retssikkerhed, som man har haft. Man begynder at lave undtagelser. Tillade ting og måder at behandle folk på, som man ikke gjorde før. Så er der for 2 måneder siden i Danmarks Radios TV, der var der en udsendelse om rockerne. Og rockerne blev... der var en borgmester, Tine Bryl var med i udsendelsen, måske er der nogen af jer, der har set den, det var Jens Jersilds Rapporten, og der var en borgmester, en politimand, Tine Bryl, men der var ingen rocker. Det var en iscenesættelse af en situation, hvor nogle mennesker samles i fjernsynet for at forestille sig, at det værst tænkelige, man kunne forestille sig, sådan at man kunne stadigvæk bilde sig selv ind, at det var sandsynligt. Ikke? Hvad ville der ske, hvis rockerne rykkede ind i en lille landsby et eller andet sted i Danmark? Hvad ville der så ske med befolkningen der? Ikke? Og så forestiller sig rent gætteri, hvad er det, at de kunne gøre? Ikke? Og så, de fordærver ungdommen, men det bygger alt sammen på gætterier. Og så spørger jeg mig selv nogle gange, hvad hvis vi, måske om nogle måneder, et halvt år, så kommer der en udsendelse om somalierne. Ikke? En samme type i Jens Jersilds Rapporten. Nu er det ikke rockerne, nu er det somalierne. Så skal vi forestille os, at hvad er det værste, som somalierne kan finde på? Ikke? Og vi gætter os bare til det. Og der er ingen somalier. Alle får ikke lov til at komme i studiet. Han får ikke lov til at sige noget som helst. Det er bare alle andre, der har noget, de tror kunne ske. Det vil de så. Og det, for mig det er sådan lidt atypisk. Måske er der nogle af eksperterne, der på et eller andet tidspunkt kunne, hvis I kender til den sag eller noget, at det er heksejagt eller ej. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg synes bare, at det kommer meget, det er beslægtet på en eller anden måde. Der er ikke tale om falske anklager. Der er tale om fuldstændig hypotetisk situation, ikke? Men den kommer til, på en eller anden måde, så kommer den til at opfylde nogle af de samme ting, som en heksejagt vil gøre. Man udpeger noget ondt, noget frygteligt, og nu har rockerne, der er allerede en særlov, en rockerlov, som sådan en udsendelse vil selvfølgelig, så jeg kan sige, det vil underbygge og støtte behovet for flere og flere mennesker vil sige, jo, det er sørme godt, vi har en særlov for rockerne, at de bliver behandlet anderledes end alle andre. Det er altså det her, ikke? Nå, men altså, jeg vil bare nævne det, og hvis man forestiller sig, at somalierne kom ind i den situation og fik nøjagtig samme behandling, hvad pokker vil der ikke ske der, ikke? Det vil være frygteligt. Nu vil jeg lave en lille reklame for Minoritetspartiet. Det vil jeg meget undskyld. Og det er fordi, at Minoritetspartiet har en retssikkerhedspolitik. Og nu drejer den her retssikkerhedspolitik, som jeg vil komme ind på her, den handler om forholdet til medierne. Når en gruppe mennesker eller person bliver hængt ud i pressen, hvad skal der så ske? Hvordan kan vi lave lovgivningen om for at mindske muligheden, altså mest muligt, forhindre, at der opstår hekser? Hvad kan vi gøre imod det, juridisk, lovmæssigt? Og det er, Minoritetspartiets forslag går ud på, jeg vil lige nævne 2 aspekter. Noget med at give en bøde af en ordentlig størrelsesorden, og det andet med at komme med nogle bedre betingelser for at dementere af det, som nogen er blevet hængt ud for. Angående bøden, den skulle være, jeg læser lige op, det er meget kort, ikke? Bøden og erstatningen bør være af en så betragtelig størrelse, at der dels aldrig kan være en økonomisk gevinst i forhold til øget oplag, eller flere seere og lytter derovre. Ja,
altså stor bøde. Og med hensyn til dementi, et dementis ordlyd skal udfærdiges af dommeren og være utvetydig. Ligesom dets placering skal være i øjenfalden og central. I den trykte presse på op til 1,5 af publikationens forside. Altså hvis det er en forsideavis, man er blevet hængt ud, så skal dementiet også være på forsiden. Og hvis det har været i tv og radio, så skal det være samme længde, det skal være den samme fornemme placering, som løgnhistorien kom. Ikke noget med en fodnote bagerst i Ekstrabladet, jeg ved ikke, et eller andet sted, som ikke en kæft læser. Ikke? Der skal være ordentlig knald på. Ja, det er det, jeg vil sige. Altså lige frem for museet. Ja, lige for loven og lige også i... Og jeg vil ellers bare lige bemærke, at jeg er personligt tilhænger af den optimale ytringsfrihed overhovedet. Og jeg har det faktisk helt personligt privat for mig selv. Hvem som helst må kalde mig hvad som helst. Bare jeg får lov til at gøre nøjagtigt det samme igen. Og så er en forudsætning er også, det skal kunne dokumenteres, at det er sandt. For hvis det er løgn, så skal jeg i hvert fald have mulighed for at modbevise det. Ja, det vil jeg sige. Tak til Troels Peter. Vores næste taler så er Sara Jomsdotter, Ph.D. forsker, socialantropolog ved Universitetet i Lund, og forfatter til den videnskabelige undersøgelse af omskæringsbarn som er i Sverige, som Gud skabede os. Jag har redan tagit mycket tid, så jag ska försöka ta mitt jättekort om jag kommentera ett par saker som har sagts här. Jag skulle vilja fylla i lite vad du sa, Dwale. Jag har sett precis samma process i Sverige. Jag har legat i debatt med den person vid dansk tv som gjorde inslaget om att kvinnlig omskärelse pågår. Han hade intervjuat somaliska kvinnor och så vidare. Vi debatterade lite per mail och han sa att det är ju somalier som säger, vi måste ju tro på dem då. Och jag tycker det är viktigt att vi förstår sammanhanget som du lyfter fram också, att det är så illa i den här debatten, den västerländska debatten om omskärelse. Så vill somalier engagera sig och arbeta mot det, så måste det ske på västerlänningarnas villkor. Det är svenskarna och Socialstyrelsen och media som dikterar hur det får diskuteras, vad som får sägas. Och jag antar att detsamma gäller i Danmark. Vill ni ha pengar i er förening för att arbeta mot det här, så finns det ett antal attityder man måste ha. Och en av de attityderna är naturligtvis att säga att detta pågår och vi måste arbeta mot det, annars finns det inga pengar. Så att det som jag har försökt lyfta fram, här är en populärvetenskaplig sammanfattning på svenska och sen några ex på somaliska för den som föredrar det. Där pekar jag bland annat på just de olika aktörerna. Det är aktivister, och inte bara somaliska utan även svenska. Det är tjänstemän, det är politiker, det är experter och det är journalister. Och jag försöker visa att alla har ett intresse i att upprätthålla idén om att detta pågår för det är somaliernas kultur och så vidare. Medan själva huvuddelen i avhandlingen då handlar om att svensk-somalier lämnar den här traditionen bakom sig. Och man gör det inte för att man har kommit och blivit upplyst av västerlänningarna, utan man gör det utifrån argument man hämtar i islam. Men det är ingen kunskap som naturligtvis intresserar särskilt mycket för politiker som har drivit en moralisk karriär på att hålla brandtal mot kvinnlig omskärelse. Eller journalister som är väldigt också indragna i hela den här diskussionen som ser ut på ett visst sätt om de barbariska somalierna. Och sen ska jag bara säga allra sist att det du var inne på här också, som jag tycker är väldigt viktigt, för mig, jag vet inte hur ni säger på danska, på svenska säger man att man kan bli av med sin oskuld. Jag blev av med en oskuld när jag såg den här dokumentären på tv i ett så prestigefyllt program att jag trodde på något sätt att sänder man ett program i svensk television, nationella kanalen, så har man följt de etiska spelreglerna för journalister. Den här journalisten har alltså inte bara brutit mot alla etiska spelregler som finns, utan han använder metoder som borde gränsa till det kriminella.
Och det finns ingen form av chans till upprättelse för de afrikaner som blev utpekade och som fick sina liv i princip förstörda. De blev fråntagna sin heder i det här programmet. Och det finns inget forum för dem där de kan få sin heder och ära upprättad. Så det var första gången jag riktigt förstod att afrikaners heder är inte lika mycket värd i det svenska samhället som svenskars. Inga svenska jurister som tar i det. De vågar inte. Så fort någon försöker kritisera alla överdrivna och bizarra påståenden så blir man beskylld för att man inte tycker synd om små somaliska flickor som lider. Ingen vill vara den som är så rasistisk att man inte känner empati. Ingen vågar tala om det. Och när det blåser så blåser det hårt. Till och med folk, det är min sista kommentar. Jag har talat med en väldigt högt uppsatt person i Sverige. Jag ringde henne efter dokumentären och sa att du vet att detta är falskt. Varför går du inte ut och säger det offentligt? Och hon säger nu, när det blåser, jag vill väl inte bli halshuggen. När det blåser hårt vågar ingen. Det var. Okej, tack för svaret. Jeg har skrevet et par punkter op for, hvad der er karakteristiske for heksejagter, og for, hvad de forskellige historier, vi har hørt, hvad de har til fælles. Og det vigtigste er, at der er et problem, der bliver overdrevet. For eksempel med somalierne. Der er et problem, eller har været det for længe siden i den anden ende af verden. Om der er et problem i Danmark, det er så temmelig tvivlsomt, har vi fået at vide. Men i hvert fald, så har der været et problem, og det problem bliver så læst op og overdrevet helt ud af proportioner. Og med hensyn til de heksejagter, som fandt sted for flere hundrede år siden, eller mange hundrede år siden, som har givet navn til ordet heksejagt, så var det et problem, som slet ikke eksisterer, et helt fiktivt problem, at der var hekse, som fløj på en kost til Bloksbjerg og havde samleje med djævlen og hvad de nu ellers lavede af forfærdelige ting. Så problemet kan også være helt fiktivt, men i de fleste tilfælde så er der et lille problem, som så er blevet overdrevet helt ud af proportioner. Og lige sådan med Vadstrupgaard, det lille problem, altså det var vel ikke noget problem, at han kyssede hende på kinden, men sexmisbrug af børn kan være et problem. Det er nok uhyre sjældent, at det sker i børneinstitutioner, men det er ikke utænkeligt. Der har været sager, som er dokumenteret, hvis det ikke i Danmark, men i andre lande, at det rent faktisk kan finde sted. Så der er et lille problem, som så er blevet helt ud af proportioner. Og så den meget følelsesbetonede medieomtale, som vi har haft i alle de sager her, at medierne spiller guld på at spille på folks følelser og slå historien stort op og spiller på følelserne mere end på fornuften. Så er der nogle heksejægere, nogle selvbestaltede eksperter, som siger, vi har forstand på det her problem, det er et stort problem, I skal give os en masse penge, så skal vi nok bekæmpe det her problem. Det kan så være psykologer, interesseorganisationer, politikere og hvem det nu kan være. Så er det også i mange sager, at grænserne flyder for definitionen på en heks, og hvad det er, heksene gør forkert. Først så var der Hassan med hans 3 koner, og så var det, når først så heksejagten kører mod somalierne, så hvis der ikke var mere kød på den historie med Hassan og hans 3 koner, så finder man på noget andet, så finder man på, at de omskærer deres piger, og jeg ved ikke, hvad det næste bliver. Det kan vi kun vente og se. Altså, ikke forstand på falske. Ja. Og med hensyn til sexmisbrug af børn, den med børneinstitutionerne, den er efterhånden æbbet ud. Der har været så mange sager, som er løbet ud i sandet, at man efterhånden har indset, at de historier, man får ved at bombardere børnene med spørgsmål, det er altså mere fantasi end virkelighed.
Men så finder man bare på noget andet, så er det sexmisbrug på internettet eller et eller andet sted. Det startede vist med sexmisbrug inden for familien og incest og så videre. Og det var så også, selvfølgelig også et problem, men som også er blevet overdrevet vildt. Og det med børneinstitutioner er blevet overdrevet endnu mere. Og det sidste jeg har hørt, det er nogle eksperter siger, at nu hvor det blevet så svært at sexmisbruge børn i børneinstitutionerne, så er de pædofile flyttet ind i alderdomshjem og begyndt at sexmisbruge de gamle. Så definitionen på, hvad en pædofil er, den er altså også ved at skrive. Og hver gang har vi nogle syndebukke. Somalierne, de er jo de perfekte syndebukke. Man kan se på langafstand, der går en somalier, og den ser vel nok mærkeligt ud. Så er det også karakteristisk, at der kommer hyppige lovændringer. At det er et stort problem. Medierne, det bliver slået op i medierne, og straks kommer justitsministeren og andre politikere ved at falde over hinanden for at komme med forslag til nye love, som skal bekæmpe det her fiktive problem. Og med somalierne så, der er de vist i gang med, eller ved at vedtage en ny lov om, at man skulle kunne straffe folk for at tage til Somalia og omskære sine piger, og så diskuterer de problemet med dobbelt strafbarhed, om man skulle kunne straffe folk for at tage til et andet land og gøre noget, som er tilladt i det land. Og det strider mod alle retsprincipper, men nu får vi pludselig at vide, at det ikke er lovligt i Somalia. Så den diskussion, den viser bare, at de slet ikke har sat sig ind i tingene. Også med hensyn til sexmisbrug af børn. Jeg har slet ikke tal på, hvor mange lovændringer, der er kommet de sidste 20 år mod sexmisbrug af børn. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har tal på det, men det er i hvert fald mange. Og den sidste lov, som er lige på trapperne, det er, at grænserne for børneporno skal udvides til også at omfatte tegninger, og aldersgrænsen bliver 18 år. Det vil sige, at vi skal alle sammen hjem og rode i vores pulterkammer for at se, om der skulle være en fræk tegning af en 17-årig pige. For hvis der er det, så risikerer vi at komme i fængsel for at besidde den tegning. Og den lov, den er altså lige på trapperne, og jeg er sikker på, at der er ingen politikere, der tør stemme imod den, fordi så bliver de beskyldt for ikke at ville beskytte børnene. Ligesom du sagde om somalierne i Sverige. Og endelig er det karakteristisk, at de almindelige retsprincipper bliver tilsidesat. Vi har hørt om særlove, og hvis vi prøver at kigge på de her principper, hvor ser vi, at der kommer hyppige lovændringer, og retsprincipperne bliver tilsidesat, så er det netop de eksempler, vi har hørt, og vi har også et eksempel som rockerne. Nu er jeg ikke ekspert i rockerkriminalitet, så jeg ved ikke om, hvor stort problemet er, om det er overdrevet, eller hvad det er. Det har jeg kommet til at udtale mig om, men jeg kan i hvert fald se, at de her kriterier, de passer. Der var rockerloven for nogle år siden, som skulle forhindre rockerborge, og så lavede man en lov om, at man kunne forbyde folk at opholde sig i bestemte bygninger, også selvom de faktisk boede i de bygninger. Så det er helt fundamentale retsprincipper, der bliver tilsidesat. Og vi havde den samme i loven om hashklubber, at man forbyder folk at opholde sig i bestemte lokaler, fordi der var en hashklub. Men det forekommer ret overflødigt, når det er ulovligt at sælge hash og ulovligt at ryge hash. Så forekommer sådan en lov, det forekommer temmelig overflødigt. Men det viser, at når følelserne er op at koge, og politikerne skal ryge med på den her bølge, eller er tvunget til, jeg får spørgsmål bagefter, tvunget til at ryge med på den her bølge, så er man villig til at tilsidesætte alle almindelige retsprincipper, fordi at problemet er så forfærdeligt, at det må vi gøre noget ved. Det samme med terrorister. De formodede terrorister på Guantanamo-basen, de har siddet der i, jeg ved ikke hvor længe, over et år i hvert fald, uden at være blevet stillet for en dommer, uden at have fået en forsvar eller noget som helst. Og ingen ved, om de overhovedet er terrorister, eller om de bare uheldigvis bare på
det forkerte sted på det forkerte tidspunkt. Så igen, almindelige retsprincipper bliver sat ud af spillet, når følelserne er op at koge, og vi har sådan en heksejagt. Må jeg godt sige noget til det der med børnesvigt? Det er, at hvis man bliver anklaget for børnesvigt, altså pædofili i børnehave, altså overgreb på børn, så skal man altså selv kunne bevise sin uskyld. Børnene kan ikke angive tid og sted og hvornår og sådan ting overhovedet. Og i forhold til, hvad jeg skal foretage, så er det sådan 4 år. Og det betyder faktisk, at det kan man det næste muligt. Man ikke skabe sig alibi på nogen som helst måde. Og ingen kan sige noget om, hvad det er. Og nogle af de børn, der har været med i det her, de var 2,5 år eller 2 år dengang. Det handlede om, ikke? Det vil sige, at det skal man så selv kunne bevise, det har man altså ikke gjort, ikke? Samtidig med det, så er et af de lovforslag, eller de lov, der kommer, det handler jo om, at den sigtede, eller ham det handler om, den anklagede, han må ikke konferere med sin forsvar, altså han må ikke sidde op og ned, han må heller ikke konferere direkte med ham, fordi hvis han gør det, så kan børnene blive udsat for at møde ham på parkeringspladsen eller et eller andet, og man er nødt til at fortælle børnene, at han sidder derinde ved siden af og lytter med, og det er jo noget utroligt sludder, fordi at teknisk set, så behøver han jo overhovedet ikke sidde der, han kan sidde alle mulige andre steder. Ja. Men man har vedtaget i Folketinget har besluttet, at han skal ikke have lov til at være der. Han må ikke være med i et monitorrum, uanset hvor det er henne. Men det ulykkelige er jo, at der har været så mange sager, næsten magen til Værsprupgård-sagen i andre lande. Det startede i USA i begyndelsen af 80'erne, og så har det bredt sig til hele den vestlige verden. Lige fra Norge til New Zealand har der været lignende sager. Og mange af sagerne er langt mere grotesk, end det vi har hørt om her. Man forestiller sig ikke, at det kan være mere grotesk, men de her stakkels børn, de er altså blevet misbrugt i underjordiske gange, og på kirkegårde, og i varmluftballoner, og alle mulige mærkelige steder. Og forældrene, de har altså gravet i 10 år for at finde de her underjordiske gange, hvor deres børn er blevet misbrugt, og de har ikke fundet dem endnu. Jeg ved ikke, om de stadig graver. Men det uhyggelige er jo, at vi ikke lærer af andres fejltagelser, for der er skrevet stabelvis af bøger om de her sager, der foregår i andre lande, og alligevel så gentager vi fejltagelsen i Danmark. Fordi myndighederne, de lytter ikke til. Det er altså for pinligt at udveksle erfaringer om sine fejltagelser, så derfor så er vi dømt til at begå de samme fejltagelser igen, som man har gjort i alle mulige andre lande. Men, nej, formentlig af gode grunde. Ja, men med hensyn til kritikken af pressen, som Troels Peter stiller spørgsmål om vi kan lovgive mod heksejagt. Altså, den lovgivning vi har i dag, den er utrolig vattet, for ikke at sige fuldstændig ineffektiv. Vi har et pressenævn, man kan klage til, og man får sjældent medhold. Og hvis man får medhold, så er den eneste sanktion, det er, at det pågældende medie skal offentliggøre pressenævnets kendelse. Så jeg er enig i, at der bør være langt strammere lovgivning, men det værste er, at jeg tror ikke, det hjælper. Fordi det er nogle helt andre mekanismer, som sætter det her i gang. At vi har en utrolig skrap konkurrence på medieområdet. Vi har adskillige tv-stationer, som ligger lige i vandskorpen og har svært ved at klare sig, og som vil flere og flere reklamer på. Og de skal altså konkurrere om at trække seere til, og det samme med aviser og blade. Og det gør de ved at spille på vores følelser, og det gør de ved at bombardere os med sensationer. Og de pæne medier, som de mere seriøse medier, som Information og Kristi Dagblad og sådan nogen, de kan kun leve ved at de får tilskud. Hvis de ikke fik tilskud, så havde vi kun de useriøse medier. Så det eneste vi har tilbage, ja, nu bliver TV2 også helt privatiseret, så den bliver lige så slem. Så har vi kun DR tilbage. Jeg ved ikke, hvornår den bliver privatiseret. Den seriøse avis Information var den, der startede med en kioskbasker hetsen imod somalierne. Ja. Og det er med forbehold. De har været seriøse, går for at være det, men er det ikke.
Jamen, de har også økonomiske problemer, ikke? Deres tilskud er ved at blive taget fra dem, ikke? Så, ja. Men, okay. Ja. Nej, netop hvordan spørgsmålene bliver stillet i forbindelse med netop sådan en dag der, ikke? Kan det måske være lidt vejledende netop med børn og sådan nogle ting der. Det tror jeg betyder meget, at man... Ledende. Ja, okay, ledende, der var den. Okay, okay, men tak, Søren. Og vores sidste taler er Gustav Henningsen, forsker, dobbeltfed og forfatter til Heksens advokat. Ja, jeg er blevet meget oprørt af det, jeg har hørt her, så jeg vil ikke bruge de par minutter til at fortælle jer, hvad jeg selv har skrevet, men jeg kan fortælle, I kan læse om jeg har fremsat en model eller en teori om heksetro og heksegalskab. Det meste af det, vi har hørt om i dag, det er faktisk, det jeg kalder for heksegalskab. Det er meget værre end heksetro. Men det kan I læse om i den her bog, der hedder Heksenes Advokat. Der har jeg lavet sådan et skema, den kan man få på de fleste biblioteker. Og så har jeg skrevet i den der bog, som Signe nævnte, der har jeg skrevet en artikel om barnehekse før og nu, hvor jeg laver sådan en sammenligning mellem barnehekseprocesserne i historisk tid og de moderne pædofili-heksesager, som vi... Nej, det jeg gerne vil bruge lige inden vi skal se den der film, det var, jeg spekulerer så meget på, hvad kan man dog gøre? Og jeg mener, at der er noget, som er et meget godt middel mod hekseprocesser, det er injuriesager. Og det har man brugt helt tilbage i hekseforfølgelsernes tid. Der var der noget, der hed injuriesager, og der var folk, der blev dømt for at have vandret mennesker med hekserianklager, som de ikke kunne komme igennem med. Og i dag, der mener jeg, at den der mand, der lavede den der historie med Hassan og hans 18 børnebørn og 4 koner, og det er jo direkte svindel, og der burde man have taget en retssag på ham. Og jeg mener, at der kan folk, der er sådan sandhedselskere og har lidt idealisme i kroppen, kan gøre en stor indsats ved at gå side om side. Altså, jeg sad og tænkte på det, du sagde, så sagde jeg har ikke noget imod en dag at bruge mit gode navn og rygte på at skrive en kronik sammen med dig. Det er sådan nogle ting, vi kan gøre. Folk, altså en af mine gode venner, det er Ditlev Tamm, som fik rykket Rigsarkivet væk fra Odense. Det er sådan nogle mennesker, som vi skal overtale til at gå sammen med dem, der virkelig er udsat for det, I kalder heksejagt, eller jeg kalder det heksegalskab, fordi der er jo en ting, jeg kan ikke lide, at man bruger heksejagt om noget, hvor det er en hel befolkning, for det er jo netop altid en form for minoritet, en mindre gruppe, som man anklager for hekseri, og nu får I se her på film, der ser I et portræt af heksetroen i en dansk provinsby, sådan som den er, og sådan som man har levet med den i århundreder. Og den er meget forskellig fra det, man kan kalde heksejagt, eller heksegalskab, fordi der er det pludselig Gud og hver mand, som bliver anklaget, og det er en hel befolkningsgruppe og så videre, det er noget andet. Men lad os prøve at se filmen. 8 minutter.